Fuck, jeg er træt. Klokken den er lige blevet 8, og hvis I kender mig, så er jeg jo ikke lige vant til at stå så tidligt op. Men jeg skal simpelthen hen og få lavet min øjenbryn her klokken 8.30. Så jeg skal faktisk ud af døren nu, fordi det regner mega meget, og jeg kan ikke cykle, mens det regner. I hvert fald heller ikke, når jeg har fået lavet dem, fordi de må ikke få vand på sig de første 24 timer. Og så i dag ellers, så skal jeg vaccineres mod stivkrampe lige efter, fordi jeg jo skal til Australien. Når I ser den her video, så er jeg jo faktisk også ude at rejse, men jeg har filmet de her videoer på forhånd. Og så skal jeg faktisk også ses med Mia her klokken 10, altså Mia Rasmussen, Mia X Fashion, fordi hun er nemlig i København, og så tænkte vi bare, at det kunne være hyggeligt lige sådan der at slå ruderne sammen. Det kan da være, at min døgnrytme bliver god efter den her dag, fordi jeg stod tidligt op. Så er jeg nok træt i aften. Det er sådan der, solen ikke engang stod op endnu, så det er helt mørkt udenfor. Jeg synes, det er lidt absurd. Men jeg kan også godt huske, da jeg gik i skole og sådan noget, wow, der var mange måneder, der var helt mørke. Jeg tror faktisk ikke, jeg når hjem efter, at jeg har fået lavet øjenbryn, og inden jeg skal vaccineres. Det har jeg ikke lige overvejet, fordi at, jeg ser sådan her ud. Jeg vil gerne være lidt præsentabel. Oh my god. Aldrig sige ja til en øjenbryn tid klokken 8:30 om morgenen. Sådan er det. Jeg har også noget elastikhår, fordi jeg havde høj hæskehed i går. Jeg prøver lige at tage lidt olie i håret, fordi det ser virkelig tørt og kedeligt ud. Klokken er blevet 20 minutter over 8, jeg er lidt sent på den, men jeg lige hoppet i noget tøj her, og så har jeg også en paraply med. Så lad os bare komme ind mod Kongens Nytorv. Så har jeg lige fået lavet brow lift, og jeg fik faktisk også lige farvet min øjenlæber. Jeg har nemlig fået lavet lash lift for ikke så lang tid siden. Men det er i hvert fald en kæmpe anbefaling, Christina X Lashes. Men klokken den er snart 9:30, og jeg skal faktisk lige have noget morgenmad. Jeg tænker måske bare lige at smutte hen til en bager og få en bolle med et eller andet. Fordi at jeg skal nemlig ikke vaccineres endnu, men jeg kan heller ikke nå hjem inden. Og så skal jeg mødes med Mia bagefter. Så jeg tænker, det passer lige at få noget i maven. Jeg har lige været til lægen, og nu skal jeg faktisk bare hen til den kaffebar, hvor Mia og jeg, vi skal mødes. Klokken den er lidt over 10, så det passer perfekt. Min kamera, det virker fandme ikke. Og jeg ved ikke med dig, men det har det ikke. Jeg kan da genkende det der. Jeg tror det var det, jeg havde før. Er det? Ja. Prøv at se, hvor fuck det er. Det var helt, det var men de går altid i stykker, de der. Jeg har tre af dem der. Har du tre? Ja. Min skærm råder i tre. Nej. Så er man endelig ude sammen med en YouTuber. Nå, men vi sidder på Coffee Room, og jeg har mødt Mia, hun er ved københavner for en måned. Ej, faktisk tre. Tre måneder? Nå, er det hemmeligt? Må jeg godt, Monika? Oh my god. Mia er københavner for 3 måneder. Er det fedt i København? Ja, jeg kan lide det. Ja. Men der er mange mennesker. Altså, jeg har aldrig set så mange mennesker på gaden. Det lærer man. Jeg har også den mærkeligste veje. Så deler den sig lige pludselig i to. Så skal man bare til højre eller til venstre. Ja, på cykelstien? Ja. Ja, det er smart. Nej, jeg vil også starte bare en. Ja. Så er jeg klar. Jeg er lige kommet hjem nu, og som I måske lige spottede, så var jeg lige i Ilum. Og så købte jeg simpelthen en kuffert. Jeg har en kuffert, som jeg sådan har fået af min far. Den er faktisk fra samme mærke. Den er bare sådan en tand mindre, hvor den her, den er lige en tand større. Den anden, den er perfekt til, hvis man skal ud og rejse i en uge. Men jeg skal være afsted i 3 uger, så jeg kan bare godt have en stor kuffert. Og det er faktisk lidt sådan, ja. Fordi jeg havde lige været hjemme hos mine forældre og låne en kuffert af dem. Og det er altså den her. Men til mit forsvar skal jeg lige sige, at den her kuffert, den er mega gammel. Det er sådan der en kuffert, som min mor og min farfar har arvet af min farfars far. Så jeg tør ikke engang gætte på, hvornår den her er fra. Plus den er stof. Plus at den her, den virker næsten ikke.
ikke. Og så kører hjulene heller ikke særlig godt. Det, som jeg heller ikke er så stor fan af, det er, at man åbner kufferten her foran. Det vil sige, når man åbner den, så er der kun et stort rum. Hvor med den her, der åbner man den ligesom på midten, og så kan man ligesom organisere det. Så man kan ligesom lægge noget i den her side og lukke den af, og lægge noget i den her side og lukke den af. Så synes jeg bare, man får et meget bedre overblik, og jeg er totalt ordensmenneske. Jeg kan virkelig godt lide, når tingene bare kører. Og den her var mega lækker. Altså prøv lige at se. Den er totalt smooth. Der var lige 40% i ilum. Og så snappede jeg lige med min mor, og så sagde hun faktisk, at hun gerne ville give halvdelen. Så nu er det lidt sådan en delekuffert til, når man skal på de større rejser. Fordi at den eneste store kuffert, de havde, det var egentlig også den der, og jeg tror også, de var lidt trætte af den. Så nu har jeg købt en delekuffert med min mor. Den står til normalt 2.000, og så var der 40%, og så gav hun mig 500 kroner. Så jeg har kun betalt lidt over 500 kroner for den selv. Men det er mega fedt, selvfølgelig også bare sådan, at man er meget mere motiveret til at rejse og sådan pakke mega fedt, når man har sådan en ny lækker kuffert. Så den er jeg mega glad for. Jeg glæder mig også til sådan, at jeg skal begynde at pakke. Jeg er altså typen, der pakker sådan der en dag inden, hvis ikke sådan aften inden. Og hvis jeg skal flyve senere på dagen, så pakker jeg bare på dagen. I hvert fald, jeg er kommet hjem. Jeg har været sammen med Mia. Vi endte med at sidde på den der café i sådan der 2,5 timer. Vi snakkede bare. Men det var mega hyggeligt. Og nu er klokken 14. Oh my god, jeg føler, ej, jeg kan faktisk godt lide det her med at stå tidligere op. Selvom at, hvis I har set alle mine andre vlogs, så ved I, at jeg har haft virkelig sådan en mærkelig døgnrytme her i januar. Jeg har bare været mega træt. Og jeg har slet ikke kunne sove om natten, og så har jeg stået mega sent op. Men jeg kan sgu godt lide lidt det der med, at man sådan står lidt tidligt op, selvom jeg måske havde en lidt anden holdning i morges. Aldrig sige ja til en øjenbrynstid klokken 8:30 om morgenen. Jeg tænker faktisk, at jeg vil lave lidt en sådan pasta pesto, fordi jeg havde virkelig lyst til pasta. Jeg havde faktisk også købt nogle her kyllingestykker, men det er så typisk mig, så får jeg det ikke brugt. Og der står altså, at den er bedst før 31.12. Og i dag er det den 11. januar, så ja. Det kan jeg overhovedet sagt det i morges. Fuck, jeg er træt. Det gør sgu det ikke. Nå, men hvis jeg ikke har fortalt det endnu, så er det altså onsdag den 11. januar 2023. Men den der pasta pesto, jeg har i hvert fald sådan noget pesto her, og så fandt jeg lige sådan en lille madlavningsfløde, som jeg har fra HelloFresh. Så jeg tænker egentlig lige, at jeg koger noget af det her fusilli. Og så tror jeg faktisk bare lige, at jeg prøver sådan lidt på gefylen og lave den her ret. Med lidt krydderi og lidt fløde, lidt pesto. Nå ja, pesto er jo faktisk lavet på basilikum. Og jeg har stadig lidt basilikum, så det bliver nok det, som jeg tager ovenpå den. Det gik lige op for mig, at jeg overhovedet ikke havde parmesan. Og jeg manglede faktisk også nogle ting til min morgenmad. Jeg manglede for eksempel sådan toastbrød, jeg manglede æg. Så nu har jeg faktisk lige bestilt det via det der Gorilla. Det plejer at være ret hurtigt, fordi jeg overhovedet bare ikke lige gå ned i Netto. Og jeg havde lige stillet min pasta over. Men der står faktisk allerede, den er pakket. What? På 1 minut. Og nu venter den på afhentning. Sådan. Så kan jeg lige få lavet min pasta ret færdig. Fået lavet en lækker mad, synes jeg. Det bliver den her pasta pesto. Jeg prøvede bare lidt med noget fløde, pesto, hvidløg, olivenolie, og så med noget parmesan, og så toppede jeg det med noget parmesan og noget frisk basilikum. Så jeg glæder mig til lige så smage. Mm, det er godt. Jeg sidder lige og ser The Kardashians, og jeg synes bare virkelig især, at Kylie Jenner og Kim Kardashian virker fucking søde. Sådan, jeg forstår ikke, hvorfor at der er mange, der ikke kan lide dem. Det vil der jo selvfølgelig altid være, især når hun er så kendt, som de er. Men jeg synes virkelig, de er sådan der inspirerende. Jeg ved selvfølgelig godt, at de er ligesom født ind i en familie, der er meget velhavende og har mange penge. Men jeg synes virkelig, det er imponerende. Altså sådan, især i The Kardashians, så ser man virkelig sådan behind the scenes. Og så tænker jeg bare, tænk, at de har råd til alt det. Det er virkelig, virkelig sindssygt. Men man ved også, at de har arbejdet meget for det, og jeg synes bare, at de er mega cool. Altså jeg synes, de virker virkelig søde. Og sådan, ikke for at være sådan, men jeg føler nærmest Kylie. Hun er sådan en, man kan kunne være veninder med. Det var bare lige en lille input. Derudover så har Katrine faktisk lige skrevet ind i gruppen med pigerne, at hun lige har inviteret os over i aften. Så det kan godt være, at jeg måske smutter derhen i aften. Det får vi lige at se. Men det lyder mega hyggeligt. Okay guys, så jeg hopper altså lige ind i videoen her, fordi at det er blevet mega efterspurgt, men nu er det altså blevet tid til et naked haul. Der er virkelig mange, der har spurgt om en naked rabatkode osv. Og nu har jeg endelig en til jer.
Jeg har nemlig fået bestilt en kæmpe pakke fra Naked med en masse tøj. Det vil jeg også unboxe og vise jer på. Det kan også godt være, at I kan få lidt inspiration. Og måske synes, at noget af det, som jeg har bestilt, er mega pænt. Alt kommer selvfølgelig til at stå ned i beskrivelsesboksen. Og så kommer jeg også til at fortælle jer, hvilke størrelser jeg har i de forskellige items osv. Den her gang så har jeg altså en rabatkode på 15% til alle jer, som før har bestilt fra Naked. Og til alle jer, som ikke har bestilt fra Naked endnu, altså første kunder, I får altså hele 30% på hele jeres køb. Her er det vigtigt, at I lige går ind på Naked og logger ind, så kan I nemlig se, hvilken rabat I får, når I indtaster min kode Madsen. Det er nemlig min rabatkode denne måned, og så kan I jo se, om det er 15% eller 30%, I kommer til at kunne spare. Det hele vil selvfølgelig også lige stå beskrevet ned i beskrivelsesboksen. Men jeg er altså mega spændt på den her, jeg har virkelig gået og ventet på at åbne den. Jeg vil gøre, som jeg plejer. Jeg unboxer først de her items, og så til sidst, så prøver vi dem på. Så lad os egentlig bare få åbnet den her krop af. Men vi starter egentlig bare med første ting. Det her, det er nogle mid-waisted suit pants. Jeg har min størrelse 40, og dem glæder mig da til at prøve på. Så har jeg en strik, kan jeg se her. Det er sådan en lidt let strik med sådan lidt store af de her huller. Jeg har den i en størrelse small, og den glæder mig også til at se, hvordan den ser ud på. Så har jeg fået et sæt her fra Josefine H.J.'s kollektion. Det første, det er de her low-waist trousers, og dem har jeg i en størrelse 38. Og jeg glæder mig vildt meget til at se det som et sæt, fordi at jeg har også fået jakken til. Eller det er i hvert fald sådan en short blazer. Den ser i hvert fald virkelig flot ud inde på modellen inde på hjemmesiden, så det glæder mig til at se. Så har jeg også bestilt sådan en her flot, lidt grønlig miniskirt. Den har også et slits her, og jeg kan se, at jeg har den i en størrelse 36. Og til den, der har jeg så den matchende overdel til. Det er lidt den her korset top, og den har jeg altså også i en størrelse 36, så nu må vi se, om jeg kan passe det her sæt. Så har jeg fundet de flotteste grønne bukser. Det er sådan nogle suit pants i sådan noget lidt specielt materiale. Jeg har dem i en størrelse 40, og de ser sådan lidt store ud i det, men det kan jeg virkelig godt lide. Jeg glæder mig til at se, hvordan det sidder. Så har jeg bestilt endnu en miniskirt, og den her gang, der er det også i sådan et sæt, jeg så inde på hjemmesiden. Den har sådan noget her detalje her ved siden, og det er så vildt sejt, det der sæt, som modellen havde på. Jeg har den i en størrelse 38, og modellen havde altså den der nede del på sammen med den her crop blazer. Den har jeg i en størrelse 38, så det glæder mig også til at se, hvordan det ser ud. Så har vi altså endnu et sæt fra Josefine H.J.'s kollektion. Først så har vi de her PU-bukser. Jeg har dem i en størrelse 40 for at prøve at få dem oversized. Og det er virkelig bare sådan nogle lidt rock and roll bukser, føler jeg. De har også sådan et bæltedetalje heroppe ved the waist. Og så har jeg altså også bestilt den matchende jakke. Den ser sådan her ud, og den er seriøst så fed. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide designet på den her, og jeg kan også godt mærke, at der er sådan nogle skulder puder indeni. Den har jeg i en størrelse 38, og jeg glæder mig bare virkelig meget til at prøve det her sæt på. Jeg synes, det ser totalt stilet ud. Så har jeg altså også bestilt nogle low-waisted denim bukser i sådan en hvid farve, og de er med sådan en brun syning, hvilket jeg synes er et mega fedt detalje. Jeg har dem i en størrelse 40 for at prøve at gøre dem oversized, og sådan her mangler jeg bare lidt i min garderobe. Så har jeg altså også endnu en miniskirt, og den her gang er det sådan en sort satin. Det manglede jeg i hvert fald, fordi jeg har sådan andre sorte satin toppe, så den her nederdel var bare virkelig sådan en, jeg noget. Og til allersidst, så har jeg altså købt et par shorts. Det er også fordi, at jeg snart skal til Australien, så med det her, det lignede bare et par pæne oversized shorts. Og dem har jeg i en størrelse 40, for ligesom at prøve at gøre dem ekstra oversized. Så det var en masse tøj den her gang, og jeg synes egentlig ikke, vi skal vente længere. Jeg synes egentlig bare, at vi skal få det prøvet på. Okay, så jeg lige så det her første outfit på, og jeg er helt vild med det. Altså især med de her bukser, men også bare sådan de her to farver sammensat. Jeg synes virkelig, at det ser sejt ud, og de her bukser, det var dem, jeg havde i en størrelse 40, for ligesom at gøre dem lidt mere oversized, og de sidder altså bare fuldstændig perfekt. De er virkelig flotte. Og den her sweater er også bare virkelig, virkelig pæn, synes jeg. Det her er generelt et sygt nice outfit. Det er sådan egentlig meget basic, men man har alligevel gjort noget ud af det. Så er det, at jeg har det her sæt fra Josefine H.J.'s kollektion. Jeg har lige prøvet det på, og det er det, hvor jeg har begge dele i den størrelse 38. Jeg synes, det ser mega fedt ud, og især det her med, at den her blazer ligesom lige når at stoppe, før de her trousers, de begynder. Hvor er det der? Jeg synes i hvert fald, at det er et mega fedt sæt, det her. Så lad os prøve næste. Så har vi det her mega seje sæt med den her nederdel, hvor der var det her snøre. Igen, de her to ting har jeg i en størrelse 38. Og vi har den her crop blazer til, hvor der også er sådan en snøre detalje her. Jeg har lige parret det med nogle cowboy boots, som også er fra Naked, men som jeg fik i et andet samarbejde. Men jeg synes i hvert fald, at det her sæt, det ser virkelig, virkelig fedt ud, hvis man for eksempel skulle i byen. Det ser i hvert fald virkelig gennemført og stilet ud, synes jeg. Og så sidder det også bare godt. Så har jeg lige prøvet det her sæt på, og det har jeg i en størrelse 36, altså small i begge. Nederdelen kan jeg egentlig godt passe. Det var den, som jeg sådan var lidt bange for. Fordi jeg plejer egentlig at bruge small i sådan nogle her bandeaus-agtige. Men den her, den er virkelig lille, skal jeg lige sige, hvis jeg kunne
næsten ikke få den ned. Og den strammer lidt ind, så det skal I bare lige tænke på, når I bestiller, hvis I vil have den her. Nok lige gå en størrelse op. Så har vi endnu et sæt her, som jeg synes er virkelig fedt. Det er det her sorte PU-sæt. Man kan jo selvfølgelig også bare gå med dem hver for sig. Først så har vi de her bukser. Dem havde jeg en størrelse 40, for lige at gøre dem lidt mere oversized. Og så har vi den her sindssygt flotte læderjakke. Den her kommer jeg altså også bare til at gå med som læderjakke. Den er virkelig, virkelig pæn, den her. Man ligner virkelig sådan en sej biker. Så havde vi altså også de her hvide jeans, som jeg havde i en størrelse 40, for at gøre dem lidt oversized. De sidder mega godt, synes jeg. De er som sagt lidt store, men det er meningen, og så skal jeg lige gå dem til, så de sådan falder til. Og så har de jo også de her brune detaljer, så jeg har lige taget sådan en top her på. Den er også fra Nikke, det er fra en af Amelie Stars gamle kollektioner. Men ja, det her outfit, det er virkelig flot. Så havde vi altså også de her low-waisted black suit pants. Jeg synes, de sidder mega godt over, jeg har dem i en størrelse 40. De sidder bare lige, hvor de skal, og de er sådan tilpas store i benene og det hele. Og det er jo bare sådan basic nogen, som man jo altid godt kan bruge. Så var der altså også den her sorte satin nederdel. Jeg har den i en størrelse medium, og jeg synes egentlig bare, at den fitter fuldstændig perfekt. Den falder lige der, hvor den skal falde. Og så er den også i sådan en perfekt længde. Og det her, det er by the way den top, som jeg lavede i samarbejde med Nikke, dengang jeg lavede en kollektion med dem. Og sidste item, det er altså de her shorts, som er de her lidt sådan oversized, lidt sådan semi-lange shorts i det. Jeg tog dem jo også i en størrelse 40, men jeg synes altid, når jeg tager dem i en størrelse 40, så er det bare fordi, så sidder de sådan perfekt. Jeg kan nemlig ikke lide, at de bliver alt for høje taljet eller alt for lav taljet. Men her der sidder de altså bare perfekt oversized. Og det her, det bliver jo et outfit, som jeg kan have på i Australien. Så det har jeg nok allerede, når den her video er oppe. De er i hvert fald ret cute, de her shorts, synes jeg. Så det var egentlig alle de ting, som jeg havde bestilt, og som jeg nu har vist til jer. Husk, at jeg har min rabatkode MASSEN. Den giver 15% rabat til eksisterende kunder og hele 30% til nye kunder. Men det hele består i beskrivelsen og links og det hele. Så nu synes jeg egentlig bare, at vi skal fortsætte med vloggen. Jeg har lige siddet og arbejdet lidt, og planen er den, at Olivia hun kommer her om 45 minutters tid og henter mig og Katrina. Og så skal vi faktisk bare hjem til Katrine. Hun har sådan lidt inviteret os. Men jeg tænker lige, at jeg skal have gjort noget ved både mit hår og mit ansigt. Fordi at mit hår er sådan lidt underligt. Jeg havde det nemlig op i sådan en sleek hestehale i går, fordi at jeg var til håndboldkamp. By the way, vi vandt, og jeg scorede mål, så det var mega nice. Så jeg har lidt stadigvæk det der sådan tørrel gel i mit hår. Så jeg tænker måske bare lige, at jeg laver sådan en sleek hestehale, og så kan jeg lige vise jer, hvordan det er, jeg gør. Okay, så det, som du skal bruge, det er en hårbørste. Den, som jeg rigtig godt kan lide at bruge, det er sådan en lidt pikbørste, og den er fra det her. Denman. Jeg tror, jeg har købt den på sådan Nice Hair, eller Lyko, eller sådan en af de der sider. Men det første, jeg gør, er bare lige at række håret igennem, og så finder jeg ligesom lige min skilning. Jeg har en midterskilning. Så tager jeg lige lidt vand i mit hår. Det gør det lige sådan lidt nemmere at arbejde med, føler jeg. Det kan godt være lidt svært i starten. Især hvis man har sådan lidt teksturhår. Det har jeg. Det er ikke sådan helt flat. Jeg begynder egentlig bare at ræge håret i den sådan retning, jeg gerne vil have det. Og så synes jeg for eksempel, det er pænest, at man lige har sådan en skilning her forrest. Og så det andet, det er bare lige sådan håret, der går tilbage. Altså, det ser fuldstændig forfærdeligt ud nu, men det bliver lidt bedre. Så skal jeg bruge noget styling gel, og den her, den kan man få i normal. Den koster slet ikke særlig meget, og jeg har den her stel, altså bare den helt klare. Så først så tager jeg lige sådan en shat gel her, og så påfører jeg det egentlig bare sådan på mit hår. Så når jeg ligesom har taget det over og sådan her, så begynder jeg ligesom at ræde det igen i den retning, jeg gerne vil have håret. Og så samler jeg mit hår som tilbage til en hestehale, og så finder jeg lige ud af, hvilken højde jeg gerne vil have hestehalen. Man kan jo så også lave det til en knold, men jeg tror bare lige, at jeg laver en hestehale i dag. Og så holder jeg ligesom hestehalen og igen rærer igennem. Det her kan være virkelig svært, fordi at man har lige kun to hænder, og man skal ræde det samtidig med at holde det stramt med den anden hånd. Så når jeg har fået ret mit hår sådan stramt tilbage, og der er ligesom ikke rigtig nogen buler og sådan hår, der stikker ud, så tager jeg elastikken i, og så påfører jeg så mere gel. Det er bare genialt, at man kan lave den her frisyre, når man alligevel har sådan lidt grimt fedtet hår. Hvis man vil have håret endnu mere glansfyldt, som jeg gerne vil, så har jeg investeret i sådan en her. Det er sådan en børste med sådan nogle her hår, og jeg tror, det hedder vildsvinehår. Jeg er ikke helt sikker, men den er sådan lidt sjov i det. Og den har jeg også bare købt på nettet. Igen, jeg kan ikke huske, hvilken hjemmeside jeg købte fra, men bare søg på tingene. Den her, den får ligesom lagt de mindste hår ned, samtidig med, at jeg føler, at den får lidt det der fedtede slash våde look væk. Men jeg får altså stadig de her tilbage. Så har jeg faktisk lavet sådan en sleek hestehale. Igen, altså øvelse gør mester, og jeg har også set, at folk kan lave dem meget pænere end lige det her. Men jeg er blevet meget bedre og meget hurtigere til det sådan løbende. Det man jo så lige kan gøre med sin hestehale, det er at topere håret lidt, så det ser lidt fyldigere ud. Og så skal jeg lige have lagt lidt makeup.
Så fik jeg altså lige lagt lidt makeup, og det gjorde bare virkelig noget for looket. Jeg synes, det er mega fedt at gøre sig klar. Man får bare sådan en helt frisk energi, og jeg var virkelig træt. Jeg har været tidligt op i dag, så ja. Jeg tænkte faktisk også, at jeg skulle i fitness i dag, men så prioriterede jeg altså lige at være sammen med mine veninder, selvom det var en totalt spontan plan. I hvert fald, I kan lige se, hvordan jeg ser ud. Jeg synes selv, jeg ser ret stille ud, selvom jeg bare skal derhjemme og spise aftensmad. Men det får jeg altså lige at se nu. Nå, men jeg har i hvert fald de her grønne bukser fra Naked på. Jeg er helt vild med dem, og det ligner det egentlig også til på min Instagram, hvad de er. Og så har jeg den her sådan strik t-shirt-agtig. Den er også fra Naked. Den er bare sådan ved at være en lidt gammel sag. Og så har jeg bare smykker og taget lidt makeup på, og så som sagt det her sleek hair. Så det er, hvordan man lige kan redde sig selv på sådan en dag, hvor man måske føler man lige lidt et skrællet æble. Jeg har lige set Emilie Brittings make-up-rutine, imens jeg selv lagde make-up, og der sagde hun, at hun nogle gange lignede et skrællet æble i sine vlogs. Det var lidt sjovt sagt, så der fik I den også. Men ja, Olivia, hun kommer egentlig snart og henter mig, så jeg skal lige gå hen til den parkeringsplads, hvor hun henter os, og så ja, vi ses. Hey. Hej. Så var man her igen. Hey, så får jeg fortsat. Hvordan kan det være, at du går hen? Jeg gad mig ikke at fylde. Nå, hvor kommer du fra? Det er jo en omvej at køre herind. Nå, ja, ja, det ved jeg godt. Men jeg tænkte bare sådan loyal. Du har lavet mange blot, synes jeg. Ja, men det er fordi, jeg skulle ud at rejse, så jeg skulle lave alle de her videoer. Men jeg håber, I nyder mig, mens jeg er væk. Status. Status er, at vi er nået at handle. Og vi er nået frem til bøf, banæs, hasselbak, kartoffel og en salat bestående af gurk med dips. Så er vi tilbage til Olivias statuser. Ja. Det har da været savnet. Er det ikke nostalgisk det her, føler jeg? På gymtiden og sådan noget. Jo. Og nej, jeg har ikke rigtig hår. Og lad være med at sige noget. Er det fordi, du har været i bad? Ja. Den er pinlig. Er det en svinesnitsel? Nej. Hvorfor den grøn? Det er ofte. Jeg føler til slip. Så det her er, hvad vi har i kurven indtil videre. Der bliver drøftet. Hold. Men så hjælp. Hvorfor ser du brun ud lige nu? Ej, prøv at lade vente lige. Jeg har ikke set i det i lang tid. Både mig og Katrine har børn. Jeg har ikke set det. Det er ikke noget pæne. Wow. Jeg har fået lige tænder. Ja, for det var det ikke før Nordfæld. Nej, det var det. Jeg har heller ikke lige altid haft lige tænder. Men. Jeg blev kaldt valrot i folkeskolen, fordi mine fortænder var sådan her. Er du ikke glad for det? Jo. Jeg ved, om der er nogen, der kan huske, at jeg havde sådan nogle vampyrtænder engang. Katrine har afleveret eksamen i dag. Det tog mig lige... Jeg har brugt 10 dage på det, hvor jeg faktisk ikke har snakket med et eneste menneske andre end mig selv, faktisk. Så jeg er lidt... nu hun skal ud igen og blive luftet. Det er altid Mene, der står for at handle ind. Du ved lige, hvilke råvarer, ikke? Jo. Olli, der altid følger med med kuglen. Den praktiske. Fucking er tung. Og så er der myrerne, der kommer på alle mulige idéer og smider ned i kurven. Det er faktisk sjovt, at vi altid gør det samme. Olli tager altid kurven. Okay. Ja. Og Olli kører os altid alle mulige steder og, her. Og hvad gør jeg? Du filmer altid med alting. Det der. Okay. Jeg render rundt. Du hjælper faktisk ikke. Hun hjælper aldrig med noget. Hun render sådan her rundt. Jeg er bare ligeglad. Jeg ved, der er andre, der har højere, sådan større meninger til ting end mig. Så jeg siger bare i baggrunden. Men det er faktisk meget rart, du bare vandet. Virkelig ærgerligt, at alle jul er taget, så man går og slæver. Det er så virkelig sjovt ud, det der. Lad lige som om, den er mega tung. Den står sådan her med den. For en, der gør sådan nogle mærkelige ting. Æggen er levende. Der er to, der hopper ud. Det er nok, fordi der er kyllinger inde i dem, og ikke en æggeblomme. Hallo, der er kyllinger inde i dem. Hvad mener du? Jeg tror, det er, fordi der er en kylling inde. Nej, hvor spørger du? Hvorfor? Var det synd for dem? Og jeg hørte, der var en, der sagde pip. Stop. Elsker du sour cream onion? Ja, så længe man ikke skal. Nå, så længe man ikke skal hvad? Hvad er det? Sammen kører. Så er vi lige kommet hjem hos Mene. Jeg har faktisk aldrig været hjemme hos hende, men hun bor på det her søde værelse. Og så har hun også et walk-in-klasse. Så herhjemme er vi, og jeg synes, der er mega hyggeligt. Tada! Og Mene ikke, at man laver sådan nogle seje kartofler. Hvad var det, du sagde, det hed? Hasselbakken. Så laver hun sådan nogle riller her. Og så er der sådan noget smør med hvidløg, der skal over dem. Og det her er det bedste snack, der findes. Toffefi og orange stang. Toffefi, jeg tror, jeg spiser en pakke om dagen. Og her er der olieskralderen. Yes, yes. Vi sætter olie til at lave den hjemme. Jeg synes, fucker hun dør. Wow. Og det er derfor, hun skralder kartofler. Tak for det. I det mindste laver jeg nu. Ja. Hvad skulle jeg lave lige nu? Så skal vi også have sådan en steak her. Der er noget hvidløgsbrød. Og så har vi også lige sådan en banæssovs. Vi
hvis den ikke er rød indeni, så siger hun, slet, sluk! Den er rød indeni. Så bliver kødet skåret. Men måske den er lidt for rød til Olivia. Nej, det er fint. Jeg kan bare ikke det der med at vente blod ud. Okay, så jeg er altså lige kommet hjem, og klokken den er blevet 9:45. Det har været en mega god dag i dag, og jeg vidste slet ikke, at jeg skulle være sammen med mine veninder her til sidst. Så jeg elsker bare sådan nogle spontane, gode, sjove idéer. Eller planer i hvert fald. Vi fik hygget mega meget, vi havde det største grineflip til sidst. Og jeg føler bare, at det er meningen med livet. I hvert fald, jeg vil egentlig bare afslutte den her vlog. Og husk, at jeg har den her rabatkode til Naked. Det hele står nede i beskrivelseboksen. Hvis du ikke abonnerer på mig i forvejen, så kan du gå ned og gøre det. Det er 100% gratis. Og så har jeg ikke mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hey. Let's get it.